Her ser vi Jens. Han er uheldigvis endet i en hændelse, hvor han har set den formodede terrorist. Lad os hjælpe Jens med at overleve. Her er tre ting, der er gode at huske, hvis du usandsynligt endte i en terrorhandling. Løb, gem dig og kæmp. Løb. Hvis du har chancen, så løb. Det kan være, at chancen ikke kommer igen. Det er den hurtigste og nemmeste måde at slippe fri på. Gem dig. Hvis du ikke har chancen for at løbe, så gem dig. Lav en barriere for døren, så den giver modstand til terroristen. Det kan være, at han giver op og går videre til den næste. Hvis du ikke når at løbe væk, og du ikke kan nå at gemme dig, så kæmp. Forsøg at komme fra en usandsynlig vinkel, så du overrasker ham. Nu har du fået nogle gode råd til, hvordan du overlever et terrorangreb. Forhåbentlig får du aldrig brug for dem.